Jeg hedder Namo, jeg er producer, jeg bor i Køge. Ja. Jeg startede, da jeg var 5 år gammel, fordi jeg har fundet et mixtape, jeg har lavet engang. Og det er fra 1995, og jeg er fra 87, men det tager også 2-3 år at lave, så det er fucking fedt. Mit mål er at knippe hele lortet. Nej. Mit mål, det er at lave noget fed musik, som folk de kan sidde og feste til og høre på klubberne, som de kan relatere til. Jeg var alene i starten. Nu har jeg 3 kunstnere. Det er mig, TBT, Tobias, G-Raz og SmellJ. Jeg har lige udgivet min 10. udgivelse, som hedder Klubben til Studiet. Ja, så 10. Det nemmeste er at skrive til min YouTube, min Facebook. Der er jeg mest online, så hvis man skriver en besked på Facebook, man skal bare skrive Namo Rashid, så finder man mig. Så send en besked, og så lad os finde ud af det, man. Jeg udgiver i blogs og i Namo Music Entertainment. Jeg udgiver på iTunes, Spotify, Wim, TDC Play. Ja, 200 butikker på nettet. Der er mig, og der er mig, og der er mig. Så er der TBT, G-Raz og SmellJ. Og så forhåbentlig så er der nogle kunstnere derude, der synes det er dope og har lyst til at deltage. Så ja, gerne en 10-11 stykker, så er det fedt. Ja, men youtube.com/NamoOfficial, og så starter jeg en ny side op, der hedder blogs, hvor det bliver alle kunstnerne samlet, så man ikke skal søge rundt og rundt. Så det hele bliver samlet på Blogs Entertainment. Jamen, man sender noget materiale. Det er lige meget om det er på telefonen eller hvad det er, bare jeg ligesom kan få en fornemmelse. Kan du rap? Hvor hurtigt kan du rap? Hvad er dit flow? Hvad er din stil? Hvilke ord er det du bruger? Og så skal jeg nok svare tilbage, hvis jeg synes det er fedt. Også hvis jeg ikke synes det er fedt, skal jeg nok give noget feedback tilbage, det lover jeg. Namo, det betyder ukendt. Det er mit rigtige navn. Der er mange, der spørger om det kun er et kunstnernavn, men det er mit rigtige navn. Så fordi det er så sjældent, så har jeg bare valgt at bruge det som et kunstnernavn. Jeg kunne forstå, hvis jeg hed Anders eller sådan noget, så skulle jeg måske kalde mig Anden. Fordi der er så mange, der hedder det, men fordi jeg hedder Namo, så har jeg bare valgt at beholde det. Der kommer mere fra mig. Jeg har mit 3. album, det er færdigt. Vi har lige været ude og skyde videoen i dag. Og så jeg har ikke nogen officiel dato på, hvornår det skal udgives, men der kommer i hvert fald et album mere. Og så kommer der et album fra TBT, som vi arbejder på. 4 numre er færdige, så jeg fortsætter sgu til at dø. Man går bare ind på soundcloud.com/Namo Rashid, og så kan man finde beats derinde. Men det er ikke alle de fede beats, der bliver lagt ud. De bliver holdt privat til dem, der er inde i blogs, så det bliver helt nyt og overraskende, når det kommer ud, ikke?
Altså lige nu, der kører vi trap. Fuld trap. Så det bliver selvfølgelig hiphop. Måske lidt pop. Altså lidt poppet stil, ikke? Men hiphop, trap, rap, gangster shit. Jamen, baggy pants, rockwear, og så blocks, hvis jeg får lavet noget mere tøj, og så, jamen, baggy pants og stilet skjorte. Lige nu, der skal jeg over og spise en kebab. Og så tager jeg hjem til damen. Helt sikkert. Bonus til min blog nu. Alle dem der bor i blok nu laver penge på at dele ud. Hostel ud, du kan holde ud. Internet gør mig større nu. Større end aldrig før.